Det her er en af Gribskovs mest næringsfattige moser, hjortesøle. Den er det, man kalder et fattigkær, og her er fattigt, både hvad angår næringsstoffer og hvad angår arter. Mosevandets ledningsevne nede i tørven her, som afgøres af mængden af næringsstofioner, den er under en tiende del af vandets i Esrum Sø. Og vandet er samtidig surt med en pH helt nede på omkring 5,5. Og det er der ikke ret mange blomsterplanter, der kan klare. Det meste er tørvemos. Faktisk er der under 20 plantearter her i hele mosen, som kan klare mosten. Og det er også kun omkring en tiende del af, hvad man kan finde på en velplejet høslet eng. Men de arter, der er her, har tilpasset sig miljøet næsten uden næring. Den sjældne hvid næbfrø, som står ude, hvor der er allerfugtigst. Og så er der masser af tranebær her, hvor der er en lille smule tørrere. Og så er der en enkelt art, den mindste af dem alle, som har udviklet sin helt egen metode til at supplere næringen fra tørrebunden. Den er blevet insektædende. Rundbladet solduk. Lille bitte og ret sjælden uden for Jylland, men her i mosen er der altså 10.000 af den. Hver plante er kun et par centimeter stor, og man skal nærmest på knæ for at kunne se den. Bladene er til gengæld meget karakteristiske, kun nogle få millimeter i tværsnit, men de ligner små kunstværker, når man kommer helt tæt på dem. Hvert blad er fyldt med lange, røde kirtelhår, og i spidsen af hvert hår sidder der en lille glinsende dugdråbe, en soldugdråbe, som i virkeligheden er fangstslim, som skal fange og fastholde insekter, som kommer forbi. Sammen med nogle små og næsten ustilkede fordøjelseskirtler midt på bladfladen, sørger de for, at insekterne bliver holdt fast og fordøjet. En slags avanceret fluepapir, som i bogstaveligste forstand opløser insekterne. Og det giver soldukken et vigtigt tilskud af blandt andet kvælstof, og det gør planterne både større og kraftigere. Soldukkens rødder er meget små og tydeligvis mest beregnet til bare at forankre planten i tørven, og de duer kun dårligt til optagelse af næringsstoffer, da der jo altså heller ikke er ret mange næringsstoffer at få for dem her i tørrebunden. Og kvælstoffet til soldukken skal komme gennem bladene fra de insekter, der bliver fordøjet. Hvis man tilsætter kvælstof til tørrebunden i stedet for, ja, så bliver planterne mindre og går i værste tilfælde ud. Solduk er en blomsterplante, som danner ganske små frø, der bliver ført bort af vinden. Men for at danne frø, skal soldukkens blomster jo altså bestøves af insekter, som helst ikke skal blive spist. Derfor er blomsterne placeret på blomsterskafter, hævet højt over fangstbladene, ligesom hos næsten alle andre insektædende planter. Så for soldukplanterne gælder det simpelthen om at vente og vente og vente på, at insekt går i fælden og bliver klistret fast på et blad. Og når det sker, skal planten gerne i løbet af 10 minutter, en halv time, 2 timer, bøje flere klisterhår ind over insektet, så det ikke slipper fri. Men nogle gange, for eksempel når det er en stærk myre uden vinger, ja, så kan det godt betale sig for myren at kæmpe mod døden og kæmpe og kæmpe. Måske bliver den opmuntret af nogle artsfæller, der kommer forbi. Og til sidst, hvis myren er meget, meget heldig, så kan den måske kravle bort igen og prøve at få fangstslimen knuppet af. Så heldig er der vist ikke ret mange insekter, som er slet ikke insekter med vinger,
For når de er fanget, så er de som regel prisgivet. Og nogle dage senere ser man bare et blad med sammenkrummede kirtelhår og måske nogle få insektrester i midten. Det var en læge fra Bremen, A.V. Roth, som første gang bemærkede, at soldugplanterne spiser insekter. Det var helt tilbage i 1779. Før der var man godt nok fascineret af planternes mærkelige udseende, og man mente, at bladene måtte kunne bruges til et eller andet, fjerne fregner, vorter, ligtorne, eller bare kunne kurere en grim hoste, men nej, de kan altså intet andet end at spise insekter. Det kan de så til gengæld. Og i England ved Norfolk-kysten fik en engelsk botaniker, Francis Oliver, en helt enestående oplevelse omkring 1950. En tæt bestand af solduk i en mose, næsten en hektar solduk, var blevet overfløjet af en sværm af kålsommerfugle, som så havde slået sig ned på området. Hver eneste solduplante havde fanget 2, 3 eller 4 kålsommerfugle, og hele arealet var hvidt af blafrende eller døde sommerfugle. Francis Oliver beregnede det samlede antal fangede sommerfugle på mosen til omkring 6 millioner. Så nogle gange er der mad i overflod til solduplanterne, men mindre kan også gøre det. Bare et enkelt insekt i ny og næ, som her i mosen i Gribskov.